At tørre dit vasketøj naturligt er godt for vasketøjet såvel som miljøet. Og så sparer du også penge. Rotary Dryer Lift-O-Matic er let at justere til din ideelle arbejdshøjde og har altid udstrakte snore i den laveste position, som er velegnet til tørring af puder og sengetøj. Tørrearmene kører jævnt, også når der er helt fyldt op med vådt vasketøj, så der er ingen grund til at bære rundt på din vasketøjskurv. Den har UV-modstandsdygtige tørresnore i høj kvalitet med skridsikker profil, og de enkelte snore er let at udskifte. Alle arme er udstyret med specielle huller til tøjbøjler, ideelt til tørring af dit sarte vasketøj. Der er plads nok til en komplet familievask. Der er også et robust ophæng til let opbevaring. Lift-O-Matic leveres som regel med enten et jordspyd i metal eller et plastiknedstøbningsrør. Metaljordspyd sælges også separat. Et vandafvisende betræk og andet anvendeligt tilbehør kan også købes separat.